alle sammen, og velkommen til et nyt Plan A-afsnit. I dag så står vi ude foran Superbrugsen, og vi skal ind og snakke med to af Coops elever. Det er blandt andet en salgselev og en produktionselev, så det bliver rigtig spændende. Skal vi komme ind og se på det? Undskyld, kan jeg spørge dig om noget? Ja, selvfølgelig. Det er fordi, jeg skal snakke med en salgselev. Ja. Jeg ved ikke, om du kan hjælpe mig hen til... Men jeg tror sgu, det er mig så. Nå, ej for søren, det var da nemt. Hvad er du i gang med at lave her? Lige nu trimmer jeg for at få butikken til at pænt ud. Trimmer... Varer? Og sætter dem frem. Det er sådan her, agtigt. Ja, og så tager man så minimum 2 ad gangen. Så man får det til at se rigtig godt og satisfying ud, og ja. Man skal få lyst til at købe de varer, der står på hylderne. Ja, så de bliver gladere at se på det. Fedt, mand. Er der andre ting, I laver, eller...? Ellers så fylder vi også varer op og bestiller ting på en computer eller på en håndterminal, som vi har. Fedt. Jamen, jeg er klar til at være salgselev. Så... Skal lige have en trøje på først. Skal jeg have en trøje på? Ja. Nå. Koncentreret tomat ketchup. Eller pasta. Har du det? Hvad for noget? Små dåser. Ja, skal bare hjælpe pigen. Ja, det står herovre. Ja. Meget spændt på at se din trøje nu. 5 minutes later. Okay, så er jeg klar. Ja. Godt. Okay, hvilken vej skal vi? Den er vej, tænker jeg. Den er vej. Hvor lang tid har du været salgselev? Jeg har været salgselev i Superbrugsen i 1,5 år. Ja, og hvor lang tid skal du være det i alt? Cirka 3 år, og det vil sige, at jeg er cirka halvvejs. Og inden da, hvad lavede du så? Der var jeg ungarbejder her. Nå, så du har været her i længere tid? Ja, siden 9. klasse. Var det sådan det, der ledte dig over mod den uddannelse, eller hvordan skete det? Nej, altså, jeg synes, det er meget fint at være her og sjovt. Og så blev jeg spurgt, om jeg havde lyst til at være salgselev her. Ja, okay. Hvad er det bedste ved at arbejde hos Coop? Der vil jeg nok sige, at det er humøret. Ja. Med alle går rundt og er glade hele tiden. Og joker og... Okay. Det her, det er lageret, eller hvad? Ja, det er simpelthen lageret. Det er stort. Der er plads til lidt forskellige ting. I hvert fald, når der er ryddet op, ja. Ja, okay. Er der ryddet op nu? Ikke sådan helt. Nej, okay. Men skal jeg hjælpe til med at rydde op, eller hvad er det, man plejer at lave herude? Ja, altså, du kan jo køre nogle af de her ind mod væggen. Køre, simpelthen? Ved hjælp af den her stabler. Stabler? Kan du det her for en stabler? Ja, eller kvartpalleløfter, eller hvad man har lyst til. Okay. Den er tung, hva'? Jeg synes ikke helt, den vil rigtigt. Hvad er det, jeg skal... Altså sådan... Jeg så også, at der var mange forskellige aldersgrupper, ikke? Jo. Ja, er det fedt, eller...? Ja, at vi ikke kun tager unge, eller kun tager gamle. Det er sådan lidt en god blanding. Hvilke kompetencer tilegner du dig ved at være salgselev? Ja, altså man lærer jo, hvordan man skal behandle en kunde. For eksempel, man skal altid have et glad smil på. Det gør dem automatisk lidt gladere indeni. Okay. Og så skal man altid være venlig mod dem, hjælpe dem så meget man kan, og bare være sød i det hele taget. Kan du mærke, at du også bliver et bedre menneske uden for dit arbejde også, og smiler mere rar over for mennesker? Ja, altså man bliver bedre til at snakke med andre mennesker, når man ikke er på arbejde. Det sådan lærer man helt automatisk, når man er tvunget til at snakke med kunder. Ja. Så ser jeg. Okay. Den her, så går den op. Så trækker du den helt op. Nå! Så nu skal den være nede jo? Ja, og så skal du prøve at ramme så godt som muligt inde i her. Okay. Hold da op, mand. Og så skal jeg gøre sådan her. Ja, det kan godt være, at den lige skal skubbes ned her først. Det kan jeg godt. Der. Okay. Wow. Hold da op, mand. Det er da workout, det her. 2000 years later. Okay, er det fint, eller hvad? Ja, det er helt fint. Ja, og så trækker du den bare tilbage og skubber den ind mod væggen. Ej, jeg rykker jo på det hele nu. Sådan her. Ja, og så kører den stille og roligt ind mod væggen. Ej, men og prøver at line det op så meget som muligt. Ja, det kan du da sagtens sige. Hov. Altså, det kan jeg. Altså, vil du have den vendt rundt, eller? Nej. Nej. De plejer at stå sådan deroppe ad væggen. Ja. Ej, det var faktisk okay gået det her, var. Eller hvad? Jo, det ser fint ud. Det ser fint ud. Og så ud. Ja, og så gør man bare det, til man er færdig. Man lærer jo stille og roligt at bruge sådan en. Ja, okay. Så du er lidt mere effektiv, eller hvad? Eller? Ja, jeg kører ikke ind i alting. Nej, okay. Ved du hvad, mens du laver det, ikke? Ja. Så går jeg lige hurtigt over og laver noget andet. Noget andet? Ja. Så kunne du da bare have hjulpet til her. Kom så.
Hej så. Hej, er du slagterelev? Det er i hvert fald. Ja, det kunne jeg lige fornemme med det der kød der og sådan noget. Kan jeg få lov til at følge lidt med og se, hvad du laver? Det kan du godt. Men du skal først lige have noget andet tøj på. Noget tøj på? Hvad er nu galt med tøj? Okay, ja, hvad siger du så? Det ser godt ud. Ja, tak. Okay, så kan jeg skære kød nu, eller hvad? Ja, vi skal skære noget kød ud nu. Men du skal først have smykker af og handsker på. Intet af det, jeg har på i dag, er bare godt nok, hva'? Altså også øreringe og sådan noget? Nej. Kun ringe. Altså jeg tænker lige, du viser, hvordan man gør først. Men du må ikke skære. Nå, jeg må ikke skære. Hold da op, en skarp kniv. Hvad gør du her? Der skal jeg bøffen ud her. Til en passende størrelse til kunden. Okay, det er godt nok en tyk passende størrelse, vil jeg selv sige. Er det sådan noget 2-3 cm? Ja, 2 cm cirka. Det var også det, jeg tænkte. Okay. Så har vi sådan en plade her. Ja. Sort ind her. Så kan vi lægge dem op sådan her for at fremvise kunden kødet. Ja. Så hvis du kan lægge dem sådan her. Ja. Resten af vejen nedad. Det kan jeg da sagtens. Perfekt. Ja, tak. Hvis du lige vender den anden vej, hvis du lige flipper den 180 grader, sådan. Yes. Yes, og det her det er ko, eller hvad? Ja, det er okse, ja. Okse. Ja. Ko. Ko op. Ko. Ko op. Så der. Så skal den lige herned. Der er lige plads. Ja. Perfekt. Det kunne jeg da godt finde ud af, hva'? Sådan der. Skal den ligge sådan lidt sådan? Ja, sådan lidt skråt, så kunden får kød ud og mod fremad. Nemlig. Hvad hedder den uddannelse, du går på? Den hedder gourmetslagter med butik i speciale. Hvordan er uddannelsen opbygget? Uddannelsen er opbygget på, at du kommer... Først har du grundforløb 1, hvor du finder ud af, hvad du gerne vil være. Og så kommer du så på grundforløb 2, hvor du går så ud mere i dine specialer. Og så kommer der så 7 skoleforløb plus 4 Power Coop moduler. Okay, du siger alle mulige ord. Jeg er ikke helt fatter. Skoleforløbene, det er der, hvor du lærer at skære kød og lave convenience og lave pølser. Lave pølser? Ja. Og så er der powermodulerne. Der lærer du det første, der lærer du mere om, hvordan Coop er opbygget. Nummer 2, der kommer der en kendt kok, Claus Holm, ud for at besøge dig, hvor du skal lave noget mad med ham. Ja. Og en 3-retters menu. Og så tredje, der skal du smage på vin og sammensætning og andre ting. Og det fjerde, det skal jeg på snart, så det ved jeg ikke endnu, hvad vi skal lave. Okay, det lyder meget praktisk. Det er det også. Er det rigtigt forstået? Ja. Vi sidder ikke så meget bag computeren. Vi laver ting og præsenterer det for folk. Hvad kan man gøre bagefter den her uddannelse? Er man så bare ude i arbejde, eller vil man læse videre? Du kan læse videre. Ja. Du kan også, selvfølgelig også godt blive på arbejde, men du kan også godt læse videre. Der er butiksspeciale, som jeg er, og så er der delikatesse-speciale, og så er der pølsemær-speciale. Pølsemager-speciale? Okay, ved du altså, hvad du selv vil? Jeg vil gerne uddanne mig som pølsemær bagefter. Selvfølgelig vil du det? Ja. Det er fedt at lave pølser. Udover at være slagter og stå og skære en masse kød, så står du også i delikatessen. Og kan du ikke lige kort forklare, hvad er det, du laver der? Der laver vi for eksempel sandwich, stjernekaster, som vi skal til at lave lige om lidt. Stjernekaster? Ja. Det er jo sådan noget, man har til nytårsaften. Så I laver en masse lækre ting? Ja, det gør vi. Og hvad har du gjort klar til her i dag? Jeg har gjort klar til, at vi skal lave nogle, som sagt, stjernekaster til vores afdeling, som der skal sælges senere. Jeg forstår ikke, hvorfor du siger stjernekaster. Det hedder jo stjerneskud. Nej, fordi der er ikke dampet fisk på. Så kan det ikke være stjerneskud. Det er den eneste forskel? Ja. Dampet fisk. Er du klar til en lille konkurrence? Ja, det er jeg. Hvad skal jeg? Vi skal lave stjernekaster. Hvor hurtigt tror du kan gøre det? Meget hurtigt. Hurtigere end dig. Er du sikker på det? Ja, hvor hurtigt kan du gøre det? 40 sekunder. Jamen, jeg kan gøre det på 15 sekunder. Jeg tager tid så. 3, 2, 1, nu! Ej, okay, de var meget flotte der. De står jo ikke op ligesom din. Tid! Hvad? Nej, der er ikke gået 40 sekunder endnu. Hvad skabte der? Nemt. 37 sekunder. Ved du, om der er andre uddannelser i Coop end salgs, delikatesse og slagterelev? Der er retail manager, der er kontorelev, så er der ledertraining, og så er der mesterlærer. Så der er lidt forskellige veje at gå? Ja, det er der. Nice. Jamen, så har jeg ikke flere spørgsmål til dig. Ja. Så lad os komme ud af det kolde rum her. Ja, det lyder dejligt. Kassen. Vi skulle ikke lige have nævnt kassen jo. Det skulle folk ikke have vidst. Det
Det ser lidt splattet ud, det der. Men ærligt, ellers er den da super fin. Ja, hvis du har arbejdet her i 2 dage. Ja, og jeg har ikke engang arbejdet her i 1 dag, så jeg er stolt. Hvad vil du gøre anderledes her? Jeg vil nok lette kaviarten lidt bedre. Ja, det vil jeg nok også selv. Og så ikke trykke dem her så flade. Nå. Og så lidt mindre mayonnaise. Nå, men så kommer jeg til mine rettelser herovre. Den står faktisk knivskarpt. Det er faktisk godt klaret, det vil jeg sige, Magnus. Takker. Altså, må man smage på det så? Det må du i hvert fald. Meget mayonnaise. For meget måske, ikke? Lidt for meget. Ja. Det gik da meget godt, hva'? Det gjorde det i hvert fald. Det var sjovt at prøve i hvert fald, og så tænker jeg bare, at vi ses i morgen. Nej. Nå, måske så jeg ikke, hvorfor du siger. Nå. Okay, vi ses, Kian. Ha' det godt. Hov, nu går jeg jo den forkerte vej ud. Der er ikke nogen, der ser det her, eller? Så for søren, så fik jeg lov til at være elev hos Coop for en dag. Det var virkelig sjovt og spændende at prøve. Jeg fandt ud af, hvad jeg var super god til, og måske hvad jeg ikke var super god til. Jeg håber virkelig, I har nydt at se med i den her video. Husk at abonnere til Plan A-kanalen og like den her video, og så ses vi meget snart igen. Hej!